digt op på dansk, som jeg selv har skrevet. Kærtegnerbogen, den jeg så ofte læser i. Nyder følelsen af velvære, spankulerer omkring. Lytter til den smukke musik, der bliver spillet af 1000 violiner. Springer ud over bjerget, som jeg så tit har gjort. Svømmer alt det jeg kan, svømmer langt, rigtig langt. Når jeg så endelig når frem, bukker og nejer jeg så på publikum, som så pænt lytter til, hvad jeg har at sige. Denne gang er jeg ikke alene. Psykologen er med. Ham, der kan hjælpe mig af med alle mine tunge bekymringer og byrder. Ham, der altid ved, hvilket ord man skal bruge. Om natten, når jeg ligger i min seng og ikke kan sove, så tænker jeg over, hvor meningsløst alt er. Men det er måske bare noget, jeg drømmer. Du har faktisk altid stor glæde i mit liv, men ikke mere. Dit usle sind forrådte os. Dræbte alt, vi kom i nærheden af. Som en sulten løve jager du sandheden. Sandheden om, hvem du er, det er ikke for meget at forlange. Slet ikke. Tværtimod er det for lidt. Tak.